video. I dag skal vi lave en taste test, og vi er i Malaga, Spanien, i et hus. Ja, i Mette Holms hus. Så nu vil vi køre ned til købmanden i Mercado, hvor de har en masse underlige ting. Og så skal vi smage en hel masse. Og vi skal snakke, og vi skal spise, og det regner lidt. Ja. Lad os komme ind i bilen. Og Nadia elsker jo sådan... Ja, Nadia, hun elsker kunstige ting, og det gør jeg virkelig ikke. Så jeg er ret sikker på, at hun kommer til at elske det hele, og kommer til at synes, det er fucking klamt. Så ja... Nu er vi nede at handle. Så er vi ankommet til, hvor vi skal handle, og det har regnet, og jeg har sokker og sandaler på. Vi skal have sådan en vogn. Altså, chokolade, tekstil, frys. Jeg føler bare, at du er glad over det her. Ja, jeg glæder mig helt vildt meget til det her. Jeg er lidt bange for det her, føler jeg, fordi når jeg kan bare lide det hele, jeg føler, jeg skal slippes igennem noget helt vildt. Jeg har også normalt alt det med år. Sådan en type prøve. Hvad for en? Hvad for en ser sjovest ud? Ja, små nogle. Ej, ja, lad os tage den. Tapas? Det er islagkager, tror jeg. Hvad er det her? Salami-chokolade. Vi kan bare tage nogle forskellige. Ser det ikke sjovt ud? Jeg synes virkelig ikke, det er lækkert sådan noget. Så har vi fået samlet en masse ting. Lækker. Så har vi virkelig fået handlet meget. To poser og alt muligt. Mærkelige ting, så det skal nok blive spændende. Og jeg tror virkelig, altså Nat, jeg glæder sig virkelig meget. Jeg glæder mig også, men jeg ved bare, der er mange ting, jeg ikke kan lide. Vi har været nede at handle, og vi har handlet en masse ting, som I kan se her. Og nu skal vi simpelthen i gang med at smage på det, og jeg er lidt bange. Hvad skal vi starte med? Det ved jeg ikke. Noget sødt. Ej, jeg vidste, du ville sige det. Ja. Jeg hader søde ting. Eller hader det ikke, men... Vi starter med den her kage. Og sidste gang, jeg var i Spanien, der købte vi også en kage, og det smagte bare af helvedes til. Jeg sidder bare klar. Den ser sådan her ud. Åh, den krøn er god. Ej, det er ikke noget for mig. Så er der tabaske. Ej, fy for helvede. Den der spiser jeg ikke. Det er syltetøj. Det gør jeg ikke. Det nægter jeg. Ej, tag dig sammen. Ej, det gør jeg ikke. Du kan sgu da godt tage sådan en her bid. Er du godt klar over, hvor meget jeg kommer til at spytte ud? Ja, hvad så? Du får ikke noget toppen. Ej. Anne. Åh, du sagde pose. Ja, ja, men det er fordi, den her ikke spytklant. Jeg hader syltetøj. Jeg kan virkelig ikke lide det lort. Ej, det her, det er en kaffekop. Se, det er en lille kaffekop. Ja. Skål, skål. Skål. Mmm. Den kan jeg godt lide. Mmm. Ej. Det ligner sådan en pusemand eller sådan noget. Føj. Er du klar at smage? Ej, hvor er det ulækkert. Køber folk seriøst sådan noget? Ej, jeg synes seriøst, det er så fucking klamt. Jeg skal have noget papir, jeg kan ad. Det er lavkage. Jeg hader lavkage. Jamen, det tror jeg godt, jeg kan lide. Medmindre det er sådan noget syntetisk lort, ikke? Hvorfor er det så glat? Ja, nej, det er også fordi sådan nogle kager her er lidt fucking syntetiske og klamme. Altså sådan... Jeg håber, det her det er en romkugle. Konsistensen er lidt romkugle-agtig. Skål. Nå. Ja. Mmm, bare ren chokolade. Ja, det er meget chokolade. Mmm, det er lækkert. Jeg har lidt bestemt med det sammen. Mmm. Nu er det værste overstået ifølge mig, og det var de der kager, jeg var så bange for. Og så er jeg også virkelig bange for det der gelé, der kommer. Der kommer sådan noget gelé. Dengang jeg var på ventehotellet nede i Mexico, der det hotel, jeg boede på hos den der familie, der lavede de, hun selv sådan noget gelé noget, og hun bare gav mig bare en hver dag, og jeg var sådan, mino like. Næste ting er de her tangtips, og dem glæder jeg mig personligt til. Jeg elsker tang med. Jeg elsker sådan noget her. Mmm, er de søde? Altså, det er ikke så slemt, men det er heller ikke, fordi det er lækkert. Ej, jeg havde håbet på, at det var salt. Ikke ned i, Nadia. Det er hver gang, vi spiser noget som helst, så tager en bid af ting, så lægger hun tilbage i posen. Det er fucking klamt. Hvid Nutella? Ja, helt hvid Nutella. Det har jeg aldrig smagt. Okay, jeg havde ikke regnet med, at den var så nem. Hvid Nutella, som ikke er rigtig Nutella, men... Det kan jeg godt lide. Det kan jeg bedre lide end det andet. En almindelig Nutella. Fuck, det er lækkert. Ej, det skal vi have med hjem. Så har vi købt noget, jeg personligt synes, der er fucking klam, fordi man blander ikke chips og chokolade. Ja, det er altså ikke lækkert. Åh, oh, det er det. Ja. Lidt. Åh, oh, så vi gømme. Du tror hjem. Nu synes jeg, at vi skal smage noget, jeg ved, jeg kan lide. Snackpølser, det er jo min favorit snack. Det er snackpølser. Ej, for I, hvor det lugter. Jeg Ønsker sådan noget her. Skal vi prøve sådan en kage her? En lille donut, og jeg tror, det er sådan noget croissant-agtigt brød. Blød donut. Ej, så skal vi næsten i samme dur og tage og smage den her. Jeg tror, det er lidt en viner, Basse. Ej, den ser så klam ud. Det ser altså ikke lækkert ud, det her. Jeg kan forstå. Det er det, der er inde i, der skræmmer mig lidt, fordi hvis det var sådan noget... Hvis det var creme, så var det lidt bedre. Ej, det stinker. Det kan jeg ikke putte i munden. Det har jeg godt forstået. Føj, det smager honning.
Jeg kan ikke fordrage honning. Ej, det smager rådent. Ja, det er da klart, når jeg lægger den pakke der i 800 år. Ej, og man ved bare, det er lort, når der er sådan noget her på. Så er der serveret, prinsesse. Ej, ej, se, den ser lækker ud. Den ser creamy ud. Altså, det ser jo godt ud, men om det er godt. Jo, det kan jeg godt lide. Vil du have det med hjemme i flyveren? Ja, det vil jeg gerne. Status er, at det er pisseklamt. Jeg er lidt bange for, at jeg kommer til at tage noget med sådan en sardin. Ej, er det? Ej, det er jeg ikke. Det var for sjovt. Ej. Ej, det kom en dunst. Nej, nej. Nu kan jeg godt lugte det. Jeg tror, det er lækkert, når det er helt varmt, faktisk. Jeg kan lige ud på den mikron. Mens vi venter, så smager vi lige på noget andet. Digestive kiks, eller Maltesers. Maltesers med digestive. Det lyder fucking lækkert. Ja. Der er både hvide og røde, eller sorte, eller hvad hedder det? Brune, mørk chokolade. Ja, mælkechokolade. Vi skal smage en af hver. Ej, det dufter dejligt. Mm. Hvad for en smager du med? Det kunne jeg ikke sige. Hvad for en smager du med? Mm. Ja. Ja. Mm, de virker gode. Altså, de er virkelig gode. Det er ikke noget, jeg vil købe selv og spise, men... De virker gode. Ja, det er, jeg kan godt lide dem. Mm. Anne? Ja. Hvad skete der? Hvad er der gået i stykker? Det var mikroen, der sagde en lyd. Så er der serveret. Tror du ikke, man skulle have suppen fra? Nej, det er jo sådan noget, folk spiser det hele. Det er jo en suppe. Okay, ja. Vi skal have lidt grøntsager, lidt gulerød og lidt... Også lidt sovs. Okay, jeg har lavet en god bid her. Det smager faktisk fint. Ja, det er lækkert. Det kunne jeg godt spise. Ja, også mig. Jeg har lavet mad til dig. Lækker, lækker mad. Tortilla, det er bare æg og kartofler, og det er to ingredienser, som jeg virkelig elsker. Er du klar? Ja, en lille kartoffelkage. Åh, oh, det ser lækkert ud indeni. Ej, det her det vil jeg gerne spise den hele af. Den er god. 10 ud af 10. Så har vi købt sådan en fin mandelkage. En fin mandelkage. Det er lavet på finere mandler. Nå, fin. Jeg synes, det er en fin mandelkage. Nej. Jeg skal finere. Skål. Skål. Det er ikke klamme finere. Der er også nogle mærkelige korn i. Det er der sgu da i finere. Nej, ikke de der små. Jo. Nej, ikke en fin stang. Ikke en fin stang. Det vil jeg skrive på. Nej, men det er der finere. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg spytter den ud. Jeg kan godt lide den. Det gode finere, det er jo de der små korn og knaser. Nå. Men det er der ikke en fin stang, så jeg vidste ikke, du var i. Altså, det er der også i finstænger. Bare ikke så voldsomt. Jo. Ja, men det ser man ikke, så man lægger ikke. Den er meget mere creme. Hvis I også føler, at der er korn i finstænger, ligesom jeg gør, så skriv det i kommentaren. Og hvis I føler, at der ikke er ligesom Nadia, så skriv det i kommentaren. Så lad være med at skrive det i kommentaren. Det er Nadia, jeg gerne vil smage som næste. Af de her, som jordbærstænger. Der er con colorantes naturales. Det dufter bare en nummer derud af. Dukser min pibe. Ja, det kan ikke. Eller en pibe. Jeg hørte, det var to hul, det lød. Smager lidt af sådan en lepromad med de der lepromad, man kan spise. Ah ja. Mm. Ja, det gør. Lad mig blive der. Men det lugter af. Det dufter meget bedre end smager. Mm. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sammenligne det med. Ja, det der slik lepromad med brat, som man havde, da man var lille. Det er faktisk rigtigt. Mm. Skal vi prøve det, jeg frygter allermest? Hvad er det? De der geléer. Dum, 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 dum. Ej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Prøv lige at dufte til den her. Nej, jeg kan ikke lide det. Nå, så smager jeg det. Og det er meget vandet. Jeg føler, jeg skal prøve. Det er ikke så slemt. Det er bare meget vandet. Altså, det er nærmest vand. Der er ikke så meget smag i. Og jeg føler ligesom, det er dem, der man stiller på toilettet. De der, der lugter. Ja, nu skal jeg så ikke have mere. Så kan vi smage dem, der også er lidt geléagtige. Nu skal vi smage karamelbudding. Ej, det er så ulækkert, når det er så vandet der. Hvor er saften. Altså det var bare sådan en køledisk ned. Fyldt med sådan noget her. Og jeg forstår det ikke. Altså smager lækkert, men det er meget tyndt. Altså sådan konsistensen. Ja, det er ikke mig. Man kan ikke engang se, at jeg spytter lidt bag. Fordi det lægger sig bare ovenpå. Cedrano skinka. Det kan vi godt lide. Det elsker vi. Ja. Det har vi spist hver dag. Ja. Mm, det er ro. Ja. Mm, 20 ud af 10. Vi har stadig nogle ting på menuen. Der er også tiramisu. Skal vi lige smage den først? Tiramisu? Ja. Hvad kaldte du det? Tiramisu. Okay, jeg føler bare, at du lagde trykket mærkested. Det tror jeg godt, jeg kan lide. Det er tiramisu. Jeg føler bare, du siger det mærke. Tiramisu? Tiramisu. Nej, tiramisu. Det står lige der. Tiramisu. Ja, men... Tiramisu. Tiramisu. Men du siger tiramisu. Nej, men du siger... Nu lyder alt bare mærkeligt. Jeg kan godt lide tiramisu. Jeg kan også lide tiramisu. Gå lige tiramisu. Tiramisu. Den er også god. Føj, altså det her, det bliver det klammeste. Det har jeg virkelig frygtet. Jeg glemmer at få sugemærker, det her er blå rundt om munden. Nej. Det her er rigtig ulækkert. Kanel, citronmælk og
melonmælk, og så... Sangria! Sangria! Ja. Jeg tror, du skal ryste den. Og det er sådan noget, der ikke har stået på køl til at starte med. Altså. Ja, det er pisseknapt. Føj! Er det, der lugter? Ja. Ej, det dufter virkelig dårligt. Det dufter, det lugter. Mmm. Mmm. Det smager thailatte. Ja, det gør. Ja. Så jeg thailatte i China. Nej, ja, det gør det faktisk meget længere. Det skulle være koldt, og så er det været... Eller varmt. Ej, koldt. Det smager faktisk godt. Ej, det er luksus. Så lad os smage på vores melon juice. Det er mælk. Hvad? Det er melonmælk. Det dufter så syntetisk. Prøv at se. Det kan jeg ikke. Altså det dufter, altså det der melontyggegummi, det dufter fucking godt. Ej, det dufter, ja, det dufter. Små sure shots. Ja, puh, det skulle du ikke have sagt. Jeg havde en god association med det. Det er meget tyndt. Det er rigtig klamt. Den her drikker vi af flasken. Det gør vi ikke, nej. Ej, der er brus i. Nå, sindssygt. Jeg tror ikke, det er sådan en klassisk sangria. Hvordan siger du? Sangria. Sangria. Det er jo sådan en lemon sangria. Det er ikke sangria. Ej, jeg blev godt nok skuffet. Slår du en brud? Hvorfor løfter du det sådan? Fordi jeg var ved at rejse mig efter at kigge ind bag den hjerne, men så ville jeg bare vente, som jeg havde drukket. Ej, jeg kan ikke. Jeg tænkte, det gør du fucking ikke. Du bliver helt ekstatisk. Der er 7% i! Ej, hvor er det lækkert! Det er også en god måde at slutte en Spanien taste test af med sangria. Så skål på det. Mm. Den er god. Tak fordi I så med på den her forfærdelige video. Ej, der har været nogle gode ting indimellem. Nogle mindre gode ting. Ja. Det har været meget sjovt at smage, og så har vi i hvert fald fundet ud af, hvad vi ikke skal købe næste gang i Spanien. Ja. Og hvad vi skal købe næste gang i Spanien. Snackpølser og sangria og tortilla. Skål, og tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og del og kommentere. Skriv i kommentar, hvad I synes, der så klammest ud, og hvad I tænker, I mindst vil kunne lide. Hej hej! Hej hej!